for at kunne sætte det ordentligt på plads, så kan jeg lige have det overstået, så jeg ved, at jeg har gået igennem de ting, som jeg har fået ind. Hej jo alle sammen, og velkommen. Som kronprinsen, hans stil styrer dansen. Maxi King, so nice. Og skalpede kerne, det er damernes stjerne. Maxi King, alright. En pak med godt humør, du ikke har smagt før. Maxi King, so nice. Maxi King, so nice. The king is back. Maxi King, Maxi.